Vær hilset, danske befolkning. Vi er kommet for at beskytte jer mod englænderne. Hvorfor skal vi have beskyttet mod englænderne? Det er fordi englænderne de krænker jeres neutralitet. Så vi går ind og beskytter jer. Vi har ikke så meget lyst til at blive beskyttet. Er det okay? Englænderne de krænker jer, så vi er nødt til at beskytte jer med en masse militær. Det må jeg forstå. I skal bare lade være med at gøre modstand, så skal I nok få et fredeligt og roligt samfund. Okay, så er det noget masse militær i vores land? Vi beskytter jer. Vi ønsker jer kun det gode. Okay, bare lad være med at slå os ihjel. Og giv os vores suverænitet, så er det fint, så skal vi nok komme modstand. Det er faktisk okay. Tak for det. Som fint. Ja. Strække sabotage, ud med nazisterne, ud med nazisterne. Vi har et ultimatum til jer. Dødsstraf over for sabotagen. Det kan den danske regering desværre ikke acceptere. Så er vi nødt til at afsætte jer. Ja! Fedt, USA. Tak for at befri os. Selv tak det. Men hvordan er det ikke noget med, I samarbejder med tyskerne? Det var bare sådan en ting, vi gjorde. Det kom ind i vores land med en masse militær, og så var det sådan lidt, vi skal gøre, som vi siger. Fordi at så er vi beskyttet mod englænderne, men faktisk så havde de bare en masse militær og troede os til at gøre en masse ting. Det er det godt for det. Ja. Nå, men det er selvfølgelig rigtigt nok. Jo, det har været synd for jer. Tak. Det er rart at vide. Hvis vi nogensinde skulle finde på noget økonomisk hjælp, så er vi helt med på det.